Det har været første gang, jeg har oplevet Sejle Nøjes her i København, og jeg er ekstremt bjergtaget, rystet, indigneret. Selvom man som mig arbejder med traumatiserede flygtninge til hverdag, så i virkeligheden så er der nok brug for kunsten til at sætte de helt rigtige ord og billeder på, hvad det egentlig er, mennesker går igennem. Det handler ikke om at lave kunst over andre menneskers smerte, men det handler om at prøve at vise, hvad det er for nogle ar, de her mennesker bærer videre på. Jeg håber, at med projektet i aften, at vi kan give folk en idé om, hvor stort et projekt det reelt er at rehabilitere folk, der har været udsat for tortur. Jeg har sagt ja til at være ambassadør for Dignity, fordi jeg er jo en af de mennesker, som har været igennem krig. Jeg har set, hvad krig gør, og jeg kender til det usynlige ar, krig efterlader på vores sjæl. Og det er enormt vigtigt, at vi igennem kunst kan prøve at række ud til de her mennesker, men også at fortælle dem, at de er ikke alene, at vi er der, og at vi vil gøre vores bedste til at hjælpe dem, hvor de kan finde lyset. Det lykkes med denne her visuelle koncert, eller hybrid, eller hvad vi nu kalder det, at sætte helt enormt præcise og rørende og indignerende ord på, hvad det er, mennesker med traumer, de går igennem. Det under jeg simpelthen alle mennesker, uanset hvad man i øvrigt mener om flygtninge og indvandrere osv., faktisk at få den oplevelse.